Det her er en Gazelle Orange Excellent XT med en Energy XT-motor, Gazelles egen motor. Cyklen er særdeles velegnet til mere kuperet terræn og til de korte og lange ture. Gazelle leverer altid 4 batterivarianter, 7, 9, 14 og 11 ampere, hvilket kan give en rækkevidde, selvfølgelig afhængig af kørestil, helt op til 265 km på en opladning. Opladningen tager i stedet mellem 4 til 6 timer. Gazelle Orange Energy XT, Excellent XT har 7 gear, har rullebremser på, så du også kan bremse på. Motoren sidder i forhjulet og den har aftageligt LCD-display. Kom ned i vores butik i Fields og prøv den cykel, vi netop har vist dig, eller nogle af de andre modeller. Der er strøm på dem alle sammen, og det er meget sjovere, end du tror. Velkommen.